Og så Nico, du filmer ikke nu, vel? Nej. Godt. Hør også her. Det vi gør, Ja. det er, at jeg tager den her damehandske på. Så gør jeg sådan her. Og så leger jeg Justin Bieber. Okay? Ja. Fordi sådan der Bruno Mars nemlig også. Men jeg er Bruno Lort, så jeg er en landing. Okay. Er du klar? Ja. Ja, kan jeg forvente, jeg skal lige finde noget mere at tage på. Så prøv at vente. Du har Bruno Mars ind her på. Han har bare den der Hawaii-hat på. Ja. Jeg har fundet en hund. Jeg har en hund i nu. Ja. Så jeg Justin Bieber nu. Justin Bieber. Wicca, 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 wicca. Okay, skal vi komme i gang? Hvad sker der? Sådan noget. Hva? Hvad laver du? Filmer du? Nej. Okay. Vi skal gå ned og miste vores fans på grund af dig. Så den der klamme mand, bundemandsvest. Jeg er jo Justin Bieber. Nå, bundemandsvest. Okay, skal vi komme i gang nu? Ja. Så kom, så er jeg stop. Eller sådan noget. Hvad laver du? Kære eller hvad? Hvad? Du filmer din. Fuck. Det er fint nok. Bling. Bling, bling. Kom nu, vi skal i gang igen.